Velkommen til Postgården. Din webshop på nettet på www.postgården.com eller gårdbutikssyssel på hovedvejen mellem Løkken og Hjørring, Løkkensvej 570. Så skal vi have gjort den her pude færdig. Og her er forsiden, og jeg har kviltet på begge sider af sømmene. Og jeg har selvfølgelig bagside og vat imellem. Så nu skal vi have lavet bagsiden. Og der har jeg skåret to stykker på 42 i højden og 45 i bredden. Det første stykke, det kan jeg lige den her væk. Det første stykke, det er det, der skal ligge indenunder. Så nu tager jeg den her side, der er 42, og den vil jeg så bukke 2 cm ned og 2 cm ned igen, og så vil jeg give den en stikning både her og her. Så skal vi have lavet den her tittekant, som jeg viste jer, da vi gik i gang. Og der skal vi bruge resterne af dem, af de strimler, vi brugte til forsiden. Og de skal skæres sådan, at de bliver 2,5 cm brede, og så skal man sy dem sammen. Og der kan blive to ud af hver strimmel her. Så nu stakker jeg dem lige. Der. Og sådan der. Og de bliver syet sammen med 1 cm sømrum. Så jeg starter her med 2,5. Og 2,5. Sådan der. Og så skal jeg har regnet ud, at jeg kan få 7 cm af hver. Så det skal jeg til. Sådan der. Så har jeg 10 stykker. Og det gør ikke så meget, at der er lidt af ægkanten her tilbage, hvor teksten står. Det kommer til at være inde i sømrummene. Så nu vil jeg sy de her 10 stykker sammen. Så har jeg syet de her 10 stykker sammen. Og jeg har strøget sømrummene til hver sin side. Så nu vil jeg folde den i halv. Ups. Sådan her. Fordi vores bredde på puden, eller højden på puden, er 42 cm. Så nu skal vi have det her skåret til. Så jeg folder lige sømrummene væk her. Sådan et. Nej, det kan jeg ikke. Sådan der. Så herinde fra den her søm af og ud, og det halve af 42, det er 21. Så måler jeg det op og skærer det af herude. Sådan der. Sådan der. Så har jeg en strimmel, der er klar til at blive syet ind som tittekant, og den er på samme højde som bagsiden. Så skal vi have det sidste stykke af bagsiden gjort klar. Og det gør vi ved, at den side, der er 42, der skærer vi 3 cm af. Så skal vi se, den er her. Og så skærer jeg 3 cm af. Sådan der. Godt så.
Så tager vi vores strimmel her, lægger den ret mod ret på den her side, og så bliver den syet på med en centimeter sømrum. Og når den er syet på, så tager vi den strimmel, vi har skåret af, og den bliver syet så i den anden side igen med en centimeter sømrum. Og det vil jeg lige gå over og gøre nu. Så har jeg syet den her lille kant ind imellem det lille stykke, jeg skal af, og så den her, og det selve bagsiden. Nu skal det her presses på plads, og det gør jeg ved, at jeg laver en skarp. Det skal simpelthen om på bagsiden, sådan at den her sammensyde kant, den bliver kanten. Så jeg presser det om på bagsiden, og når jeg har gjort det, folder jeg den her ned omkring sømrummet herinde. Så folder jeg lige den øverste kant ned og presser det igen. Og så bliver der syet en stikning heroppe i kanten. Sådan at den holder den på plads, så stikningen cirka kommer til at være her. Nu vil jeg lige gå over og få presset og syet. Så er kanten færdig. Jeg har syet en stikning 1,5 cm fra den yderste kant her, og det passer lige med, at den holder herinde på bagsiden. Sådan der, så er bagsiden klar til at blive samlet. Og her har jeg min forside. Og den her kant, der skal være synlig, det er det stykke, man lægger først på. Så det lægger man på og får til at passe med yderkanterne på puden. Og så tager man det stykke, der skal ligge indenunder, og det lægger man så over fra den anden ende af. Sådan der. Så skal der nåle i hele vejen rundt. Og jeg starter herinde for at holde de her godt fast. Jeg kan lige mærke, hvor den anden side er her. Sådan der. Og så vil jeg gå over til symaskinen, og så vil jeg sy med 1 cm sømrum hele vejen rundt. Og inden jeg vender den ud, så vil jeg lige klippe hjørnerne skrå. Sådan der. Så er der sat nål i 1 cm hele vejen rundt, og hjørnerne skrå, og så vender jeg den ud og presser den. Så har jeg syet, klippet hjørnerne af, vendt retten ud og fået hjørnerne rigtig sat på plads herude, og så har jeg lige presset det. Så nu er puden klar til at komme indeni. Og så har man den her dekorative afslutning her på bagsiden. Så nu vil jeg lige komme puden i. Sådan her. Ups. Og så skal den lige godt på plads herinde. Så er puden på plads. Og bagsiden har fået den her dekoration, så det ikke bare er en sort bagside, og den er nem at lave, og der er ingen lynlås, der skal proppes i heller. Så hurtig julegave.
det var alt fra den her gang fra Postgården. Fortsat god dag. Hej.